velkommen til den her vlog. Så i dag der er det tirsdag den 22. oktober 2024. Min veninde Maja har faktisk fødselsdag i dag, så tusind gange tillykke til Maja. Nå, men jeg tænkte bare, at jeg vil vlogge i dag, og sagen er den. For det første så prøver jeg lige at vlogge på et andet kamera. Det er faktisk det kamera, som jeg har vlogget på sådan seriøst altid. Men så her for lidt under to år siden, der købte jeg så mit Sony, som jeg har været glad for. Men nu har jeg simpelthen købt det kamera, som jeg tidligere har haft tre stykker af. Det er et Canon PowerShot G7X, og det, der er sjovt ved det, det er, at det er gået mega viralt, fordi at det kan tage det her virkelig nice blitzbilleder. Og det er primært derfor, jeg også har købt det, faktisk. Den er bare dårlig til at fokusere, og det har jeg ikke savnet. Kan I se det? Nå. Men jeg tænkte egentlig bare lige, at jeg vil lige prøve at filme på det i dag. Sagen er den, at jeg har ingen planer i dag. Jeg tænker, at jeg vil lave sådan min fridagsrutine. Hvad jeg laver på sådan en dag, hvor jeg seriøst ingen planer har. Fordi at jeg har sådan nogle ting, jeg godt kan lide at lave. I går spillede jeg håndboldkamp, men vi tabte desværre. Mit hår er blevet så meget sundere, I forstår det ikke. Men det er jo også klart, for det er alt det her nye, der er vokset ud. Jeg er virkelig tørstig. Det første, som jeg altid gør, når jeg står op, det er at vaske mit ansigt. Fordi at der er ikke noget værre, end ikke at have vasket sit ansigt. Så nu vil jeg lige lave min morning skincare routine. Det her er de produkter, som jeg elsker at bruge. Først vasker jeg mit ansigt med den her. Så bruger jeg den her serum, Double Serum. Og det er mega sejt, der står Louise på vitterligt. Efter serum er det øjencreme. Der bruger jeg den her fra Kiehl's. Det skulle bare være godt til rundt om øjnene. Og man ser faktisk også meget mere vågen ud, når det er, man har gjort det her. Ej, jeg bliver seriøst nødt til lige at hente noget vand. Jeg er virkelig tørstig. Det var rart. Og så til sidst, den bedste creme, seriøst. Ultra Facial Cream. Den er bare silkeblød og mega lækker. Nå ja, og så lægger jeg jo faktisk også eyelash serum. Det gør jeg konsekvent hver morgen og aften. Oh. Det er det der, det kamera, det gør. Men det gør jeg konsekvent hver morgen og aften. Nu henter jeg dem lige. Først så bruger jeg den her eyelash serum på øjenvipperne og det andet øje. Og så bruger jeg sådan en olie. Så bruger jeg sådan en olie og serum, som jeg både bruger i min øjebryn og på min øjenvipper. Den skal bare fugte hårene. Ej, der er no better feeling than this. Og som de fleste nok ved, så er jeg i gang med min healthy hair journey. Så jeg skal i fitness også. Og derfor så ved jeg også, at jeg skal i bad og vaske mit hår senere i dag. Så jeg er simpelthen hoppet på trenden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har gjort det her noget før, men at bruge rosmarinolie. Lige nu der har jeg den her. Jeg fik den faktisk i julegave sidste år af min mor. Jeg har først begyndt at bruge den nu. Men det er Magic Elixir with Rosemary Leaf and Avocado Oil for all hair and scalp types. Og man skal lige have den her i håret i noget tid, så jeg plejer altid at tage den på, hvis jeg ved, at jeg skal i bad. Og så sådan har jeg den lige på i nogle timer, eller i hvert fald 1-3 timer, føler jeg. Det er sådan der, jeg har den i. Og jeg prøver egentlig bare at påføre den sådan igennem hele min hovedbund. Og så til sidst, så masserer jeg det ligesom bare rundt. Det er altså helt vildt meget sådan generelt, fordi jeg har taget alle de her forholdsregler. Jeg har også lige købt en ny, sådan af de der Genesis, den her. Jeg har lige købt en ny af den her, fordi jeg har brugt den op. Jeg brugte den bare virkelig ikke særlig consistent, men jeg fik i hvert fald brugt den op. Og det er bare vildt at se, hvor meget sådan min hovedbund, altså det hår, der sådan er heroppe, det er bare virkelig fyldigt. Det skal selvfølgelig bare lige vokse ned i længderne, og det er jo det, der tager lang tid. Men det kommer jo på et tidspunkt. Så jeg har bare fået mange flere hår sådan herude generelt på sådan alle de der ting, jeg gør. Så det her, det skal egentlig bare rundt i hele hovedbunden. Sådan. På overvej, hvor lyst hår jeg faktisk har naturligt. Ej, og så jeg en vlog sådan for over et år siden. Mit hår var helt gult. Jeg var bare sådan, jeg kan godt huske, at jeg på et tidspunkt var sådan, hvorfor mit hår så gult. Og så er jeg begyndt at bruge silver shampoo, og jeg tror virkelig, det har hjulpet på min hårfarve, fordi altså for det første er det blevet ret bright, og for det andet, så det er ikke lige så gult, som det plejer at være. Jeg har sådan ret golden hår normalt, men det var sådan, det var helt gult. Jeg var virkelig sådan, hvad fanden? Jeg bruger bare sådan en, den her faktisk. Den her fra Olaplex, den har jeg også fået min mor. Jeg tror, jeg var blevet yellow hair blinded. Nu er det sådan rundt i min hovedbund. Måske kan I fornemme, at jeg sådan har en fedtet bund nu. Og så plejer jeg lige at tage sådan en bambusbørste. Og det er egentlig bare lige for at massere det ind i min hovedbund. Det har jeg bare sgu hørt var ret godt. Sådan her. Så føler man i hvert fald lige, at det bliver fordelt lidt, og ens hovedbund bliver lige sådan stimuleret. Og det fede er, når det er så olieret sådan her, så kan man bare lave en sleek. Så det gør jeg bare med det samme. Tada! Done!
så er det blevet tid til, at jeg skal have mig noget morgenmad. I går var jeg så god, at jeg lige lavede en portion overnight oats. Det ved I jo, at jeg er blevet glad for at spise. Men det er virkelig nemt at lave, og jeg laver dem her med proteinpulver også. Så det vil sige, at der også bare mange proteiner i, og det er bare lækkert. En portion, den ser sådan her ud. Jeg kan godt lide at tage frysetøjet hindbær på ovenpå også. Det er altså også bare virkelig lækkert. Så nu skal vi lige smage. Mmm, smager bare godt. As usual. Jeg nyder faktisk virkelig at have sådan nogle dage, hvor at jeg ingen planer har. Altså hvor jeg bare sådan, jeg ved, at jeg har nogle ting, jeg skal lave i dag. Men jeg kan bare gøre det i sådan fuldstændig mit eget tempo. Og det er ikke, fordi jeg har en bagkant eller noget. Det synes jeg bare er så rart, og det er virkelig sådan nogle her dage, jeg appreciater også at have i min uge. Det er sådan, jeg kan glæde mig helt til den her dag, for det er bare sådan en mig-dag. Så det nyder jeg faktisk virkelig. Okay, jeg er lige hoppet i mit joggingtøj, og jeg har lige min fitness-taske her. Jeg vil som sagt lige gå i fitness, og den her gang, der har jeg en booty-træning sammen med lidt cardio-løb til sidst. Jeg er faktisk startet i forløb hos min veninde Emilie, som jeg har gået i gymnasiet med. Hun hedder Emilie Pettersson, og hun har consistency. Og det er faktisk ret spændende, fordi hun har ligesom lavet en træningsplan og en madplan til mig. Jeg startede her for en uge siden, så det er sådan meget nyt, og jeg kan godt mærke det der med, at man lige skal sådan danne sin rutine. Sådan, man skal lige ind i det, og det tror jeg er bedst, jeg kan på sådan lidt en glidende måde. Så det er ikke bare sådan en kold cirkel lige til at starte med, men at jeg lige sådan der kommer ind i det. Det tror jeg i hvert fald er bedst for mig. Så anden uge her, som jeg er i gang med nu, er allerede meget bedre i forhold til, at man lige skal stille sit hjerne op på, at nu skal man lige følge en plan. Men jeg ved også med mig selv, at det er en rigtig god måde for mig at få motivation og sådan consistency. Det er, når der er nogen, der ligesom har fortalt mig, hvad jeg skal lave, så jeg ligesom får et program, og det er ikke bare sådan lidt op til mig selv. Men det er jeg i hvert fald startet på, så det er meget spændende. Det er meget nyt, men ja. Det var bare lidt status. Jeg har også sådan en app, hvor det hele er inde på, og det her det er så min træning i dag. Det ser sådan her ud. Så det er den, jeg skal op og lave. Og jeg fik faktisk også sådan nogle pakker på Thais. Dem fik jeg lige pakket i går aftes, så dem skal jeg også lige have med. Så jeg lige kan få afleveret dem også. Så skal vi egentlig bare mod fitten. Og jeg har lige mine pakker med her. Så kan vi også lige handle lidt ind på vej hjem. Jeg mangler nemlig noget skyr og lidt forskelligt. Så ja, lad os egentlig bare komme afsted. Nu er jeg kommet hjem, og shit, klokken den er allerede blevet 14. Jeg vågnede også klokken 10 i dag. Det er jo en majdag. Jeg kan gøre, hvad jeg har lyst til, når jeg har lyst. Men jeg skal virkelig have mig noget frokost, så inden at jeg smutter i bad og alt det, så laver jeg mig lige noget frokost. Ej, det er den pakke! Oh my god, okay. Jeg fik lige hentet en pakke på vejen, og nu ser jeg, hvor det er fra. Det her, og altså, ikke reklame til dem, fordi jeg har seriøst troet dem. Ej, det ved jeg godt, man ikke må. De poppede hele tiden op på min Instagram med sådan reklamer, og deres tøj så ret sejt ud. Så vitterligt i juli måned, faktisk da jeg var i Grækenland, der købte jeg tøj for lige under 1000 kroner. Og min pakke kom bare aldrig. Altså, der stod bare hele tiden, når jeg prøvede at track den sådan on its way. Og jeg har seriøst skrevet til deres mail, deres Instagram, og jeg har virkelig været i kontakt meget, og det har været sådan nogle der, du ved, de har svaret mig, men det er ikke et svar, man kunne bruge til noget. Det var meget sådan noget, we will check on this and get back to you tomorrow. Og hvad skete der? De got aldrig back to me tomorrow. Og sådan, jeg har seriøst kimet dem ned, fordi jeg var bare sådan, jeg har seriøst brugt penge hos jer, og I skal give mig mine ting, eller i hvert fald mine penge tilbage. Og ved I, hvad jeg gjorde? Ej, ikke fordi jeg er så stolt over det her, for det er måske lidt sådan at misbruge sin magt. Men det var det, jeg skrev til dem på Instagram. Jeg havde en lang korrespondance med dem, og der skete bare ikke en skid. Så tænkte jeg, okay, nu prøver jeg det sidste. Så sagde jeg bare, ved I hvad, jeg godt kommer til at exposure på mine sociale medier, og kommer til at gøre, så I ikke har et marked i Danmark. Og der tog de mig seriøst. Jeg ved godt, det var sådan lidt ondt at skrive, men de har stjålet fra mig. Og det var da det, der skal til, før de så sendte en pakke.
Det er jeg glad for. Oh my god, så kunne de da bare lade være med at scamme mig. Altså, så skal der nok sørge for, at folk ikke køber det der. Nå, men de har så ikke scammet mig alligevel. Men pas på alligevel med at bestille herfra, fordi det, jeg var udsat for, var ikke så sjovt. Men det er sådan en oversized trøje. Ej, hvor er de store i størrelsen. Og en oversized et eller andet langærmet trøje. Tada! Jeg fik handlet ind. Jeg fik bare lige købt noget, jeg manglede. Skyr til min overnight oats. Havredrik til min overnight oats. Så fik jeg købt lidt kyllingestrimler. Hvorfor skal det her være så dyrt? Det forstår jeg ikke. Rugbrød og kyllingpålæg. Og vi skal til at lave os noget frokost. Og jeg har de her valgmuligheder. Virkelig lækkert. I dag tænker jeg, at jeg vil lave kalorielav quesadillas. Ser altså sådan her ud. Så det tror jeg bare lige, jeg vil gøre. Jeg skal bruge kylling og fuldkornstortilla. Cheddar og mozzarella. Her. Og tomat. Tada. Og avocado. Og til sidst, creme fraiche. Nu vil jeg bare lige følge opskriften. Og så får jeg lige noget lækkert frokost. Så er der frokost. Det ser faktisk virkelig lækkert ud. Mmm. Vi skal lige smage det. Det grønne her, det er bare avocado og creme fraiche blandet sammen. Oh my god, mum. Mmm. Ej, ægte 10 ud af 10. Ej, lækkert. Nu er det blevet tid til, at jeg lige hopper i bad. Så det vil jeg lige gøre, og så vender jeg tilbage efter. Done. Ej, det var virkelig rart. Shower done. Og klokken den er allerede blevet 20 minutter over 3. Jeg sidder lige ved min computer. Jeg får lige lavet mig lidt arbejde. Jeg elsker at planlægge, hvad jeg skal lave hver dag. Så ved jeg, at jeg når det hele, og jeg ved også godt, at jeg kan holde fri. Nogle gange, når man har virkelig mange sådan deadlines og ting, man skal op i ens hoved, så kan man godt være sådan... du ved. Men når jeg lægger det ud på de forskellige dage, så ved jeg, at jeg skal bare lave det her i dag, og så skal jeg ikke tænke mere, fordi så kan jeg lave de andre ting de andre dage, og jeg kan stadig nå det hele. Det er bare virkelig rart, og så bruger jeg bare appen påmindelser. Jeg har 2 lister derinde, en der hedder arbejde og en der hedder personligt, og inden under arbejde, så går jeg så ind og planlægger, så sådan jeg kan se i dag, i morgen, i overmorgen, lørdag, søndag, alle de der dage. Så det er bare en kæmpe anbefaling til folk, som måske har en masse to-dos i løbet af dagene. Det er i hvert fald så satisfying, også fordi inde i påmindelser, så får man en notifikation om morgenen, ligesom med hvad man skal nå i dagen, og det er bare rart. Og så når du har krydset det af, så forsvinder den fuldstændig. Så det er virkelig nice. Så jeg skal lige i gang med at planlægge den her uge lidt mere, og så skal jeg lige tjekke mails og lave noget sådan administrativt. I går, der var jeg på photoshoot, og det er fordi, at Katrina, mit tøjmærke Duo 22, vi launcher vores tredje drop, og det gør vi allerede her den 3. november kl. 10 inde hos Relevance, og der vil som sagt altid lige være et link ned i beskrivelsen. Vores tredje drop bliver altså virkelig sejt. I skal lige se, overvej den her. Jeg er forelsket i den. Den her zip-up trøje kommer ud, altså prøv lige at overveje, hvor sej den er. Og den her seriøst flotte top med de her sådan armvarmere på en måde. Jeg synes bare, den er seriøst så flot. Wow. Så har jeg også lavet nogle jeans. De hedder faktisk også Louise jeans, fordi det er sådan lidt mig, der har lavet dem. Det er de flotteste, altså de flotteste baggy sorte jeans. Jeg har dem på her, men jeg føler ikke lige, at man kan fornemme, hvor seje de faktisk er. De er så nice, og de sidder seriøst så godt. Vi har også lavet en kjole. Det er sådan en virkelig sød, sådan flot strikkjole. Den ser sådan her ud, og så kan man faktisk også købe benvarmere. Og vi har også lavet sådan et bælte, som man jo kan style, hvor end man har lyst. Vi har bare lige taget den på vores kjole her, så man kan se, det kan man også. Men det er virkelig sejt, og jeg tænker lige, at jeg vil sidde med noget af det content, fordi jeg fik også filmet noget på mit digitalkamera. Så plejer jeg at lave sådan nogle små videoer, og jeg lige redigerer med en fed musik over. Det tænker jeg lige, at jeg kan få gjort. Og så er min kæreste faktisk også hjemme her lige om lidt. Hej. Jeg fik lige lavet sådan en lille video med vores ting her, som jeg plejer at lave, hver gang vi har fået et nyt drop. Så det blev meget sejt. Det kan lige op for mig, at når den her video den er ude, så var det vitterligt i går, vi launchede. Så ja, I kan selvfølgelig gå ned og købe hele droppet i dag. And that's on period. Ej, vi har fået billeder fra photoshootet. Tada! Nice. Det her, det er aftens aktivitet. Skjolden var så sød, han en dag kom hjem med 2 græskar. Og han har også lige hentet 2 knive med. Og tænkte, man kan tegne på den. Tusher. Og dammspærer. Du og... Hvad er det her til? Til at grave græskar gå ud. Okay, det er lidt cute, Skjolde. Okay, jeg vil gerne have... Må jeg bestemme? Jeg vil gerne have the tall one. Okay, så tager jeg en lille klump.
Ja. Ej, det er sødt. Det kan være, at vi også skal tage de skarpe knive. Ja, det tror jeg, vi skal. Og vi skal sidde over for hinanden, siger du? Ja, vi skal ikke se, så er vi færdige. Okay, what? Ved du godt, hvad du skal lave? Ej, jeg ved det ikke. Det skal jeg lige finde ud af, faktisk. Men først skal man jo bare lige skære den op. Hvor skal de stå? Så skal jeg bare skære det. Jeg er allerede i gang. Du gør det efter dine streger. Ja, ja. Det er pænt. Det er jeg troede bare, det var dårligt til at lave lige takker. Nej. Du undervurderer mig. Nej, ja, det gør jeg faktisk. Det er jo faktisk en pæn nok. Jeg troede bare ikke, du kunne finde ud af at lave lige takker. Du undervurderer mig. Se mine. Slet ikke inden for takkerne. Eller mig. Åh, der er meget guffi. Se lige en gang. Så skal jeg bare have alt det der væk. Overvej den her trøje. Jeg tager dem op. Det er virkelig snasket. Jeg har fået alt min indmad ud. Nu så ser det sådan her ud indeni. Og nu skal jeg til at lave min græskar. Jeg har lige søgt på Pinterest, så jeg tror, jeg har fundet en, jeg prøver at gå efter. Jeg skal være fuldt koncentreret herovre. Jeg er færdig med at lave mit græskar. Jeg føler, den bliver meget god. Skal jeg stadig fuld i gang her. Herovre. Klokken den er blevet 19, så jeg tænker lige, at jeg går ud i køkkenet og får lavet sådan noget aftensmad. Jeg har lige startet på madlavningen. Faktisk, jeg kom lige ud og sagde, at jeg skulle ind og se hans græskar. Okay, vel lige. Okay, må jeg se. Ej, hvor du god! Det er fordi, du tømmer. Ej, hvor er det sejt. Wow. Ej, hvor flot. Prøv lige at se det. Altså, er det der sådan render under øjnene? Ej, hvor vildt. Wow, skjolde. Din er meget sådan mere detaljeret end min. Ej, så søde. Cute. Det var også umuligt. Ja. Nu ved de det dig. Hvad? Så har jeg lavet aftensmad. Det er faktisk mega lækkert. Det er med prosciutto-svampe, zucchini, spinat, madlavningsfløde, persille, salt og peber, kyllingebouillon, lidt pastavand, og det smager seriøst bare så godt. Og så har jeg stegt noget prosciutto på panden, som jeg vil toppe det med, og så lige med lidt høvlet ost. Så er der aftensmad. Klokken den er blevet mange, og jeg står lige ude i køkkenet og er i gang med at lave overnight oats til min kæreste og jeg. Det ser sådan her ud. Jeg bruger altid havremælk, fordi det er bare det, der sådan smager bedst og har den lækreste sådan konsistens til det. Nu skal det bare blande sammen. Det ser måske ikke så lækkert ud lige nu, men det er virkelig lækkert i morgen tidlig. Så tager jeg altid lige nogle frysetørrede hindbær ovenpå også. Det synes jeg bare er mega lækkert. Så er der clean kitchen. Lækkert. Og jeg skal egentlig bare i seng nu. I dag var der en pige, der skrev til mig, at hun virkelig føler, at hun kunne se mit hår være meget sådan fyldig. Og det var det bedste kompliment, jeg skrev også. Mange tak til hende. Jeg vil lige bruge den her serum. Og jeg plopper den egentlig bare lidt ud her i min hovedbund. Og så bruger jeg faktisk bare en pipette. Og så bruger jeg den ikke hver dag overhovedet. Det er mere sådan lige, når jeg kommer i tanke om det. Men jeg tænker måske at bruge den sådan 3 gange om ugen-agtigt. Altså prøv at se det her hår. Det er vitterligt sådan noget, der er kommet ud, efter jeg begyndte at passe på det. Den ene, at man har meget fyldigere hår her, hvor man plejer sådan at have lidt tyndt hår. Altså, prøv at se det her. Det er bare så fedt. Nu skal det bare blive langt. Men jeg skal egentlig bare børste tænder, så hvis du har set hele vejen her, så vil du gå ned i kommentarfeltet og skrive græskar. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar som tak. Og så har jeg ikke andet at sige end husk at abonnere, og så ses vi selvfølgelig igen næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hej!